Jo, alle sammen, der har man her, og i dag så vil jeg gerne snakke omkring kogekunst, som jeg har været med til. Og hertil, der vil jeg gerne sige rigtig mange tak til alle jer derude, som har været med til at gøre kogekunst til et fedt kon. Så thumbs up til alle jer derude. Så, og hertil, der er nogle ting, jeg gerne vil snakke med jer omkring, som jeg håber, I vil svare på ned i kommentarsektionen, eller på en eller anden måde, som jeg får set det. Og selvfølgelig så kommer der en kavalkade af clips her bagefter, hvor I kommer til at se, hvordan det har været til kogekon. Så først så vil jeg snakke omkring, at jeg var en del af event-teamet. Altså det jeg lavede, det var at lave de forskellige begivenheder og aktiviteter, der var derovre. Heriblandt så var det for eksempel karaoke, der var ZZZ-quizzen, der var dance-off, og så var der også krammehjørnet. Og hertil, der vil jeg gerne spørge jer folk derude, hvad synes I om krammehjørnet? Var det en sjov koncept? Var det interessant? Brugte I det til noget? Lag I mærke til det overhovedet? Fordi jeg synes, det var sjovt, at hvis folk ligesom tog derover og så krammede på det hjørne der, og så tog billedet af det eller et eller andet. Fordi det synes jeg var ret sjovt, det koncept at komme med. Så hvis jeg har noget feedback til det, så skriv det endelig. Og apropos feedback, så vil jeg anbefale jer alle jer derude, som ser den her video, til at kigge den spørgeskema nede i beskrivelsen ud, som Kogekon har lavet. Fordi at så hjælper det alle dem, som er leder af Kogekon, til at gøre Kogekon bedre til næste år. Så hertil så vil jeg sådan sige tak til alle jer derude, som hjalp mig med at sætte de forskellige events op. Altså de forskellige begivenheder, især karaoke, I mega nice. Og generelt bare generelt alle de begivenheder, der har været med til. Tak til alle jer derude, I så seje. Og så vil jeg sige tak til gofferne for at hjælpe generelt folk. Tak til lederne for at sætte det hele op selvfølgelig. Tak til teknik for at være mega seje, fordi der var kun to i teknikteamet. Det betød, at de skulle sætte computer, livestream, lys, kamera, jeg ved ikke hvad. Altså, det var mega sindssygt at tænke på, og jeg vil gerne sige rigtig mange tak til alle jer, som hjalp de teknik-dudes, der var der. Og thumbs up til det. Og selvfølgelig er der også madteamet, som lavede godt mad. I hvert fald. Og hvis jeg har feedback til det, så skriv det endelig. Altså, vi vil meget gerne høre det. Men tjek, hører den der spørgeskema ud. Og selvfølgelig cosplay-teamet, som hjalp med at sætte det hele cosplay-showet og cosplay-catwalken op. Og hertil vil jeg gerne sige rigtig mange tak til alle jer deltagere igen, for at gøre Kogekon til mega fed kon, og jer cosplayers, I er så seje. I har virkelig, virkelig, virkelig stor mod på at lave de her cosplays, I har lavet. Og uanset hvor lille cosplay I har lavet, så vil jeg gerne sige rigtig mange tak til jer, fordi at I bringer de her karakterer i live, og det er noget, jeg virkelig, virkelig sætter pris på, og det er noget, jeg virkelig har stor passion for. Jeg har altid haft lyst til cosplay, men jeg har ikke haft remedierne til det og sådan noget, og jeg er sådan en meget hobo-cosplay-agtig person. Men i hvert fald, I er så seje derude. Jeg håber, I aldrig stopper med at cosplay, selvfølgelig, hvis jeg har lyst til det, så længe jeg har lyst til det, hedder det. Så, en anden ting, jeg vil snakke omkring, det er en initiativ, jeg er i gang med at lave. Hvor at folk spurgte efter en oversigt over de forskellige manga- og anime-conventions, der var i Danmark. Og hertil, der har jeg lavet en hjemmeside til det. Den er lidt grim, men jeg håber i hvert fald, den bringer en sådan rimelig god oversigt over det. Så I tjek det ned i beskrivelsen. Og jeg regner også med at gøre den lidt mere pænere og sådan noget der. Og hertil, der er jeg også inkluderet blandt andet, hvad hedder det, HydraCon og Copenhagen Comics og GeekCop for eksempel. Så hvis der er nogle ting, I synes, jeg mangler på den der liste der, så skriv det endelig til mig, så vil jeg tilføje det. Og hertil har jeg også tilføjet de forskellige anime- og manga-foreninger, der er i Danmark, som jeg skal tjekke ud. Så jeg håber, at I vil tjekke det ud. Og ja, det var vist det. Og tak igen for, at I vil høre med på det, og husk at kommentere og hvad det hedder, på de spørgsmål, jeg har, og tjek en link ned i beskrivelsen, som jeg snakkede om lige før. Så her kommer de forskellige kavalkade af clips. Så vi ses til næste gang. Peace! Change up. Every day seems like a
Og der var en derovre. Ej, det er spoilers, vi laver i. Det var spoilers. Lærer, tryllesnav. Snæ! Snæ, nice. Far, rødhåret. Det var en sten. Sten? Arthur. Ja! Øj! Ja, Avatar, top. Super. Godt lavet. Skift. Jeg gør lige super. Jeg er Hvor nærmere er det? Hvad er det? Åh, ja, det er det. Kajper! Hey! Okay, okay, der var faktisk nice. Det var faktisk nice, man. Det er meget langt navn. Det er et meget langt navn. Sauna Sensu Sensei. Vil du sige hej til YouTube? Det ser stykke ud, den der. Ja, okay. Oh my god. Oh my god. Wow. Nu slapper vi. Du må have en skærmkron, så min kanin vil have te. Jeg er fuldstændig ligeglad med din kanin vil have. Te! Nej! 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 Jeg var ikke nok i det her. Du sidder også pænt. Sådan der. Ej, kaninen løber væk! Nej! Så er vi sirene med. Shit. Okay, galt. I nu ved jeg ikke, hvad konklusionen skulle være, men jeg ved ikke, om I var et god picnic, det der, men... Nice, snak alligevel. Woo! Nice, klap for dem. Awesome, awesome. Roger, Roger. Coming right over. Den lene, isoleret, trist. Jeg skal nok få katten ned. Så bliver en god dreng. What? What the fuck? Der var ingen, der sagde, at det skulle være i live. Oh, nice. Fuldført. Død. Okay. Så bliver en god dreng. Vi har en kode 3 for meget affald. For meget affald. Og en kode, ikke nogen gør noget ved det. Nu har vi et trist core memory. Hvad skal vi nu gøre? Der er masser af plads i rummet. Altså, der er også plads til dig. Wow. Jeg var den eneste overlevende. Hvad er det for en konklusion? Rent på mit skib. Sådan der. Ja, sådan kunne man også redde en kat. Ja. Åh, Malje! Mega bølge! What the fuck, man? I'm the real Hermione! Oh no! Fisser jeg mig? Og I fisser stadigvæk, tror jeg. Eller hvad? Tsunami! Nice. I won! Du-du-du-du! Nice. Godt så. Star-crossed lovers and devils! What? It was very effective! It was super! Så er der fisk. You're
Det er værste, hvis det sker. Okay, fuck, så godt. God kamp, god kamp. Woo! Er stedet med skole. Kan du lide et maraton? Må jeg godt gå ned ad vejen? Okay, så kan jeg godt. Lad os sige, Life is Strange. Okay. Og... Vi kigger mit Steam-bibliotek igennem. Portal 2. Det er nok sådan det, der står at se, men jeg nyder også at spille Minecraft, men jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror, fordi det er så populært, har jeg ikke lyst til at kalde det mit yndlings. Det er måske bare mig, der er en hipster på den måde. Nej. Kan man sige sådan, at jeg spiller ikke rigtig Minecraft. Det er sådan, jeg spiller det bare en gang. Hvad så, hvis du får tvillinger? Den ene hedder Bo, hvad skal den anden så hedde? Bo, den anden. Bo, det betyder sløjfe, altså det skal... Hvis vi så siger, det hedder dansk, for eksempel, den ene hedder sløjfe, den hedder dobbelt sløjfe. Ikke det, det hedder, når man spiller to gange? Dobbelt sløjfe. Jonas kan huske lidt, hvad der skete i går, ligesom så var vi oppe på det der træ, der så kom det der orksen, der kom, ikke? Og så sagde jeg bare det der, så sagde jeg det der, så skete det bare det der. Og det er sådan, så, det kan vi så godt huske, og så smadrede du ham der, og så og man sidder bare der. I var på skovtur i går, hvad snakker I om? Er der overgang i bakken på tiden? Det er sgu det sygeste, der jeg bor. Det var Ulla. Vi mobbede hinanden meget. Hun havde ikke med dig. Wow. Okay. Men jo, Wobbling, det var rigtig sjovt at lave. Karamell dansen.
Queen. Nå, okay. Fint nok. Hej, folken, som jeg kan se. Og velkommen til Koyokon Show. Åh, oh, det ser ud til. Sly, hvad laver du? Okay, som jeg vil sige. Det ser ud til, at du har fået bevægelsen Tordenstok. Brug venstre en lopin for at gå mod vagterne i området. Når du er bag dem, kan du slå dem op i luften med trekanttasten. Herefter kan du bruge L2-tasten til at ramme dem med nye lynnedslag. Er du sikker på, at det sådan her, det virker? Ja, jeg er slej. Vi finder ud af det i det sikrede hus. Introducing Super Smash Sisters, where all your favorite female game characters go toe to toe in this two-player star-studded slapfest. Yeah.
ting, du ikke siger til din nabo. Jeg kunne se, at jeg gennem vinduet i går. Fedt show. Hey, Tina reklamer. Og så kan vi også lave et flot arbejde med kodebindninger. Hun sidder på et blødt, bamset look. Hendes yndlingsfeature er tasken, som dedikeret fabriktalefans måske vil genkende for mange af. Og den sådan sød lille detalje, der måske ikke ses så meget i anime. Som prøver sin egen for Batman. Hendes yndlingsdel er massage, som er hjemmefoden, 100% økologisk. Og vi kan også nævne det utrolige arbejde med bladene i håret og... Er det en krydder med Batman? Ja. Yes. Og så er der også de utrolige detaljer i håret, hvor der simpelthen er flettet små kæder ind for den forlige frisyr fra TV-showet. Som Aurora. Hendes yndlingsfeature er også hovedbeklædningen, nemlig hendes venlige guldkrone. Men jeg kan nævne, at hun juleaften har siddet og vurderet det her ved bundens kjole, som I kan se på nede med blomsterne, for at blive færdig til tiden. Næste levende billede er Line, som Pearl, som er illustreret af Saxo, som jeg har fået ved af en meget kendt og dygtig kunstner. Lines yndlingsdel er jakken, som der både ligger utrolig meget detaljearbejde i, men også rent skræddermæssigt har det været en udfordring. Vores første skolebil. Sasha, som langt sat fra Planet. Her ser vi en skolebilstegn. En af Sashas yndlingsdel er nemlig parryk med antennerne. Og jakken. Og til sidst har vi Camilla, som er fra Beach. Hendes yndlingsdel er kranet, der sidder ovenpå på ryggen, som hun selv har lavet ud af papmachet. Derudover bør det også nævnes, at hendes kjole er lavet af en t-shirt, som hun får at matche Nelles arme i. Helt perfekt. Må jeg optage dig til YouTube? Jeg vil spørge om, hvad du synes om konen så. Altså, hvad du synes om conventionen her. Eller et KJ-kon nu, du har været med til. Jamen, vi har gået sådan lidt og roligt hen ad vejen med 1000 mennesker. Det er kun bare 400, men stadig et par stykker mennesker i hvert fald. Mm. Og mennesker, og anime, og en, jeg har fået en ananan. Awesome! Den anden. Nice. Så jeg synes egentlig, det har været en okay succes, og jeg glæder mig i hvert fald til næste år allerede. Okay, så du... Er det confirmed, der kommer til næste år, eller hvad? Jeg vil ikke confirm noget endnu. Okay. Ej, det var sjovt. En lille teaser lyder på... Ananan. We'll be back. Ja, det er nok. Nice. Tak for det.